Flere medievidenskabsstuderende har problemer med at få lavet deres film ordentligt færdig, og i det hele taget få lavet en god film. Vi har fået fat i 2 af før omtalte medievidenskabsstuderende. Det drejer sig om Chris og Jens. Jamen altså, jeg ved da godt, at oplægget til den her dokumentarfilm er, at vi har travlt og sådan noget, men altså, mellem os, altså dig og så mig, så er det sgu ikke så slemt. Men altså, jeg synes, alt det her med de her deadlines, altså, det kan jeg overhovedet ikke arbejde under, fordi det kvæler ligesom den kreative proces fuldstændig. Jeg kan ikke, altså man kan ikke bare sætte sig ned og så lave en brandgod film på en halv time. Det er fuldstændig umuligt, det kan man jo ikke. For at lette stemningen har Chris valgt at tage et meget flot puslespil med, som drengene kan lægge sammen i fællesskab, og på den måde kan de danne en slags teambuilding. Jeg tænkte, det havde været et fint kreativt indslag at lige tage et lille puslespil, men det er noget, som jeg tit altså lige gør, hvis man lige skal reset, og så komme ned på jorden igen, så slår det lidt af, den er altså sådan pisker noget stemning op med, han er diktator. Prøv at se, og der er meget himmel og vand, det er jo mit speciale. I know. Fedt. Nu skal lige, der er huller i bordet. Lige pas på også, så det ikke ryger, fordi jeg kan lige godt sige det, Chris, jeg gider ikke til at lægge et puslespil, og så er der mangler en brik til sidst. Det er simpelthen det værste i verden. Ja, bare lige få nogenlunde styr på, altså det skal ligesom være ordentligt, ikke? Chris tager et puslespil med utrolig meget himmel, ikke også? Utrolig meget vand, og det er mit speciale, det er himmel og vand. Han er måske lidt bedre til at lave puslespil med meget skov, ikke også? Men det er bare det faktum, at manden bare overhovedet ikke kan finde ud af at lave puslespil. Stemningen bliver dårligere og dårligere, og da Jens tager sin brøjlerduk frem, udvikler det sig faktisk til decideret mapning. Chris, Ja. for nu bare lige at få lidt ro på, ikke også? Og det er ikke for at være barnlig, men det her, nu skal jeg vise dig, hvad det her filmprojekt, det er ved at gå hen og blive. Det kunne være at kunne blive hen og blive en fucking brøler. Jeg kan ikke tage det seriøst længere, du er så langt ude. Du er så langt ude. Jeg er snart ude. Trods deres uoverensstemmelser endte Chris og Jens med at slutte fred, og det gik faktisk så godt, så de vandt guldægget 2009. Den meget prestigefyldte prisuddelingshows. Så her ser vi, hvordan det faktisk endte godt, som var det et eventyr taget ud af H.C. Andersen.